Hej, mit navn er Malte fra Nordic Golfers. Jeg står lige nu ude på La Cala Golf Resort, en af de allerstørste og allerfineste golfanlæg i hele Spanien. Beliggende imellem Fuengirola og Marbella har vi den her perle, der tilbyder dig hele tre forskellige golfbaner, du vil spille på din golfrejse. Der er Campo Asia, Campo Europe og Campo America. Udover de mange golfbaner, så har vi også restaurant, der ligger herovre. Super hyggeligt, hvor man kan kigge ud over deres baner, og ligeledes ligger hotellet herovre i baggrunden, hvor du får en super god oplevelse. Og nu har vi selv været nede og prøvet deres spa, hvor de tilbyder noget hydrotherapy circuit, og det kan virkelig anbefales. Det er klart et besøg værd til jer alle sammen. Vi skal ud og spille 18 huller på American Course nu, og det ser vi rigtig meget frem til. Vi er nu ved at spille 18 fantastiske golfhuller på Campo America, og der er ingen tvivl om, hvorfor vores gæster er så glade for at komme her. En ting er, at du får golf i absolut verdensklasse. En anden ting er, at du efterfølgende kan sætte dig herop i loungeområdet eller i restauranten og få en super lækker club sandwich, hvis du lykker. Lige nede skal du sidde og glæde dig til dagen efter, hvor du skal ud og spille muligvis Europabanen, som går langt udsigten her. Så frem vi ønsker hjælp til en golfrejser til, så skal I være meget velkommen til at kontakte mig på malte@nordicgolfers.com eller +45 31 69 0329, så vil jeg meget gerne hjælpe jer med at arrangere en skøn tur til.